Når man kalder den luftens Ferrari, så er det jo fordi, den virkelig er i stand til at have nogle hastigheder, der overgår andre dyrearters. Og det er jo de der 300, måske op mod 400 km i timen ned igennem lufthavet. Den fart og den manøvredygtighed er totalt suveræn. En potentiel truende fugl som havørnen kommer af og til forbi her på klinten, så ryger hannen eller hunden, afhængig af hvem der er her, ud og mobber en art som havørnen ud af området. Og det ser jo altså ret fantastisk ud, når vandrefalken, der dog er betydeligt mindre end havørnen, alligevel drøner ned over den, og havørnen vender om på ryggen og strækker kløerne op, indtil den så forsvinder ud af området. Det er en mere eller mindre selvfølge nu, de har etableret sig, at der vender vandrefalk tilbage næste sæson. Måske bruger de det meste af vinteren klinten til at overnatte på, og så er jeg også klar til at stå og følge dem igen i endnu en yngelsæson.